I dag så skal vi finde alle de fede steder, vi kan på Campus Carlsberg, og måske også finde nogle af de sjove ting indimellem. Så kom med! Nu er vi i centrum af Campus Carlsberg. Vi er nemlig i Atrium. Her er det vores sekretariat, samtidig med, at vores café også ligger her. Kom med! Her finder man alle mulige lækkerier, som sodavand, kage, og man kan nok også godt finde noget kaffe. Campus kan nemlig godt være ret forvirrende at være i. Så skal vi ikke se, om vi kan finde ud af, hvordan man kommer rundt på etagerne, samtidig med, at vi også finder lokaler. Campus er delt op i 2 bygninger. Der er K, og der er W. Lige nu så står vi i W på 1, så der står W1, samtidig med, at der er pile til, hvor lokalerne er. Campus har nemlig også Playlab, hvor du kan få din indre fantasi ud og dit indre barn. Nu er vi i K-bygningen. K-bygningen er her, hvor biblioteket er, samtidig med, at der også her basen er. I basen kan man få hjælp til næsten det hele. Det kan både være online, og det kan være også i virkeligheden her i K. Campus Carlsberg er meget inkluderende, så selvfølgelig har vi også internationale linjer. Nu er vi i kantinen, som er lige i starten, når man kommer ind i K-bygningen. Her kan man spise for billige penge, samtidig med at man også kan hygge sig med sine medstuderende. På Carlsberg er vi også gode til affaldssortering. Lige nu så står vi ude foran Humlen. Humlen er vores studiecafé her på Campus Carlsberg. Det er her, du kan drikke, hygge og være sammen med alle dine medstuderende. Så lad os se, hvad du kan. Her ser vi Humlens Bar. Her er der altid åbent for det meste. Vi er jo alle sammen frivillige, men det er rigtig hyggeligt, og det er her, man skal mødes.